En lineær funktion er defineret som en funktion, der har en retlignet graf. En lineær funktion har altid og nødvendigvis en form og en forskrift, og det lyder således: y er lige med ax plus b. Og den her forskrift er gældende for alle linjer, undtagens den lodrette linje. A og B er konstante, og A betegnes som hældningen på linjen i koordinatsystemet, hvor B betegnes som skæringspunktet med y-aksen, hvor x er lige med 0. Her ser vi en grafisk illustration af to retlignede funktioner tegnet ind i et koordinatsystem, hvor A og B er forskellige. Her ser vi, at A er 3, altså hældningen er 3, og skæringen med y-aksen er 1. Og derved vil funktionen være y er lige med 3x plus e. I det andet koordinatsystem kan vi se, at hældningen er 1, og skæringen med y-aksen er 0. Og derfor vil vil den hedde y er lige med x plus 0. Nu vil jeg vise, hvordan man finder frem til forskriften med en grafisk løsning. Her har jeg et koordinatsystem og to punkter, 1,4 og 3,8. Jeg starter med at tegne de her to punkter ind i koordinatsystemet. Derefter så forbinder jeg de her to punkter med en ret linje. Når jeg så har gjort det, så kan jeg se, hvor at den her linje skærer y-aksen, og det gør den ved 2. Og ud fra det skal jeg sige, at b er lige med 2. Og ud fra det kan jeg så også aflæse linjens hældning. Og den er også 2, så A er lige med 2. Og ud fra det kan jeg så aflæse, at linjens forskrift er lige med y er lige med 2x plus 2. Nu vil jeg gerne beregne linjens forskrifter igen ved hjælp af de her to koordinater. Men den her gang vil jeg gøre det grafisk, som jeg gjorde det lige før. Jeg vil gøre det ved hjælp af en beregning, eller igennem en beregning ved hjælp af de her to formler. For at finde frem til A, altså linjens hældning, så skal jeg sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Når jeg har regnet A ud, så regner jeg B ud, altså linjens, der hvor linjen krydser y-aksen, så siger jeg y1 minus A gange x1. Og derved har jeg fundet ud af linjens forskrift. Jeg har allerede sat det ind, hvis vi siger, at 1,4 er koordinat 1, og 3,8 er koordinat 2. Så har jeg sat tallene ind i den her formel, og det lyder således: 8 minus 4 divideret med 3 minus 1 giver 4 divideret med 2, og derved har vi regnet ud, at A er lige med 2. Så regner vi B ud, så siger vi 4 minus 2, altså A gange 1 er lige med 4 minus 2, og derved er B skæringspunktet med y-aksen er lige med 2. Og her har vi så forskriften, og det lyder så y er lige med 2x plus 2, ligesom den gjorde ved hjælp af den grafiske beregning.